Tommy. Fortæl lige, nu har du sat dig uden på forteltet, eller ja, hyre? Nu er vi ved dag 2, og jeg har lovet en alternativ måde, og det er at sætte den ud foran sit fortelt. Her på Emmerbølle er der jo ingen træer, hvor vi lige er nu her, så solen har bakket ned fra en skyfri himmel. Så jeg synes, det er skygge ude foran forteltet, det er dejligt. Shadowen, den har jeg monteret op under udhængen ved hjælp af en ekstra verandastang. Det er sådan en stang med en klemmeslag ved sin ende, og nogle klikprofiler, som vi nu kender fra nogle vintertelte, men rigelige. Sådan er bare simpelthen klikket op under selve udhængen på forteltet, og så er jeg kørt Shadow solsejl lige. Og så satte det ud, lige for højt midterben lidt, så det tager fasong efter teltet. Og det er ligegyldigt, om man har en 2,40 meter, eller man har en 4 meter shadow. Man kan altid montere det på en eller anden måde ved hjælp af det her. For der er vi ikke afhængig af nogen bestemt længde. En anden forudsætning, som så er vigtig i dag, hvor det har blæst en del, det er, at man har en rigtig god pløk med at slå i jorden, og den er selvfølgelig medleveret til shadow, således at det bliver stående. Ja, det kommer til at være der. Det er det, der bærer det hele. Ja. Det er nogle gode, kraftige barduner. Og så stænger den ud foran en lille smule på skrå, så man strammer det godt op. Det er simpelthen bare livet at sidde herude. Så behøver man dårligt nok sidde i sit fortelt. Men det er jo rart om aftenen, når der kommer det kulde af, at den kommer ind. Men man kan jo sige, at nu du har bygget meget ud. Du har startet med at sætte fortelt op, og så sætter du lige en solmarkise udenpå. Mm. Så du får en 2-3 stuer, du får 2-3 niveauer at rykke ud i. Mm. Og det kan man selvfølgelig godt gøre. Hvis jeg skulle stille det op, skulle jeg bruge lang tid. Så jeg skal have sådan 5-6 ugers ferie, for at kan nå at stille det op og få det ned ja, igen. Men, man har jo fortællet med næsten altid, og fortællet, det er jo en ting, det tager lidt tid, og der skal det gøres fint. Men shadow solsejl, det tager ikke mange minutter at sætte op. Det er det, der er det rigtig unikke ved den, det er ganske få minutter, så er det sat op. Og det er uanset, det er på campingvogn eller nogle af de alternative måder, jeg viser nu de næste par dage. For det er mange gode løsninger, vi har stadigvæk. flere dage tilbage. Ja, det vil jeg sige. Jeg tror, du får et problem i sidste ende. Overhovedet ikke, nej. Jeg har mere spørgsmål, om vi kunne få nogle flere dage, så jeg kunne vise endnu flere muligheder. Fortæl mig lige størrelsen. Shadow ligger forskellige størrelser. Shadow findes i en 2,40 meter og en 3 meter. De er begge to med to ben i fronten. Og så er der en 3,60 og en 4 meter, hvor vi har tre ben, ligesom vi har som vi har her. Tre ben, det er selvfølgelig lidt rare, man kan tage fasong efter teltet. Det er ikke alfa og omega, de andre kan sagtens stå her på, også selvom det er en 3 meter med kun to ben. Så bliver den bare lige forkant i stedet for at være i fasong efter teltet.